Så er vi ankommet til Hvide Sande i dag, og vi står lige her på parkeringspladsen og er snart klar til at fiske. Vi kan se, der er masser af forskellige campingvogne og så videre her. Der er mange her i dag, og jeg tror en hel del af dem kommer fra det samme som os, nemlig at fange makreller. Fordi vi har hørt, at der blev fanget mange makreller i går, og vi lige været oppe i den lokale fiskegejsbutik, som siger, at der bliver altså også fanget mange i dag. Så nu er vi altså mega spændte på at komme ned til stranden og se, om det er tilfældet. Jeg krydser virkelig fingre for, at der er makrel på den anden side i dag. Ja. Så årets første makrel. Det er et par fine stykker. Det er virkelig godt fiskeri i dag. I de første kast har der været fisk næsten med det samme. Ja. Vi tager et lille afbræk fra fisketuren og kigger lidt på, hvad grej skal man egentlig bruge for at komme ud og fiske makreller. Enten kan der være nogle af jer nysgerrige på, hvad jeg fisker med, eller det kan være, der er nogen, der ikke har prøvet at fiske makreller før, der godt kunne tænke sig at vide, hvad skal der egentlig til. Man står jo tit på de her høfter og moler, og der kan jeg personligt godt lide at have en 10-fods stang med. Man kan sagtens klare sig med mindre, men det er vigtigt at have en spændestang med en god ryggrad. Den her stang, jeg har her, som er en 10-fods stang, som egentlig er lavet til geder, den kan sagtens kaste med kastevægt helt op til 100 gram uden problemer. Så har jeg et størrelse 4000 hjul her. Det kan man også sagtens klare mindre, men det er vigtigt at have noget godt line på. Gerne flat line. Det er altså virkelig holdbart. Når så vi kommer ned i for enden af linen, jamen så kan man enten fiske direkte med et blink. Men mange bruger altså det her med at fiske med et makrel forfang. Og de findes altså i alle mulige former. Både nogle med lidt mindre kroge, nogle med lidt større kroge og med masser af farver på. Og det et forfang til makrel egentlig er, det er egentlig en line med en masse små tjavser på, hvor de her så sidder. Og den ene ende af det her forfang bliver så bundet til hovedlinen, og i den anden ende, så skal man så have noget kastevægt. Og kastevægt, det kunne både være et blink, der sidder nede i enden, og her er for eksempel et let 18 grams, og man kunne også have et lidt større kastepirk. Man kunne også vælge at sætte et lod på nede i bunden. Og hvis jeg sådan skal forklare, hvornår man gør det ene og gør det andet, efter min erfaring, nu er det her jo ikke en facitliste, nu er det bare mine erfaringer, så bruger jeg kastevægtene, når jeg skal nå dybt ned, hvis de står lidt dybere, eller hvis de står lidt længere ude, så kunne jeg finde på at sætte en af kastevægtene på. Hvis de står længere inde og går op i overfladen, så bruger jeg de her forskellige blink eller kastepirke. Den store ulempe, når man bruger de her vægte her, det er jo, at der er ingen krog på. Så man har en krog mindre at fange makreller på. Og der er faktisk rimelig ofte
at makrellerne går på det sidste blink hernede. Og det er også langt sjovere at fight dem, når man ikke har et meget, meget tungt bly på. Så jeg vil altid anbefale, at man bruger blinkene, hvis man kan. Det er langt sjovere og giver altså også flere fisk i længden. Så det er sådan set et grundsetup, som man skal bruge, når man vil fiske makreller. Der findes også andre måder. Man kan også fiske med fløde og med fiskestykker og under fløde og så videre. Så det her, det er ikke den eneste måde, men det er i hvert fald en let måde at komme i gang på. Nogle andre ting, som jeg også lige vil give som en lille tip til, når man skal ud og fiske makreller, det er, at man skal selvfølgelig sørge for at få, man skal have lystfiskertegn i orden selvfølgelig. En anden ting, det er, at man skal lige sørge for at have noget med til lige at gokke fiskene, så man hurtigt kan få dem aflivet, når man skal have dem i sin opbevaring. Det er det eneste rigtige at gøre. Det andet, det er at få en køletaske med. En køletaske med køleelement eller en flaske med noget frossen vand, et eller andet, fordi makreller bliver altså hurtigt fordærvet. Så det er vigtigt at opbevare makrellerne godt, indtil man kommer hjem og får dem renset og så videre. Men det var sådan set det. Nu vil vi springe tilbage til fisketuren. Lige det sidste men. Husk lige at abonnere på kanalen. Det vil bare være så fedt. Men tilbage til fisketuren. I dag fisker jeg bare med et makrel forfang, og så egentlig bare et bly i enden. Man kan jo selvfølgelig lige så godt fiske med et tungt blink. Og jeg fisker med 40 gram lige nu, og det er måske sådan lige til det letteste. Så måske skifter jeg faktisk lidt senere til noget tungere. Men lige nu så går det altså amok, og der er næsten fisk i hver kast. Det er 2 sekunder, jeg har lige makreller der på vej den anden vej. Så. Jeg skulle lige have reddet den, for jeg var lige ved at sidde fast i sidemanden. Ja. Hvad siger du? Ja. Prøv lige at se her. Her kan man virkelig se, hvad det er, de jagter derude. Den her er stadigvæk i munden på makrellen. Hold da kæft, mand. Ja. Det er bare super fedt fiskeri i dag. Der er mange fisk, og der er store fisk. Det er nogle meget, meget, meget pæne størrelser, vi har her. Altså, det går helt amok i dag. Det er lige det her, der er sjov at ramme, når man fisker makreller. Men desværre også kan være så uforudsigeligt. Men når man rammer det, så er det bare sjovt. Jeg har sat et 20 grams bly i enden nu, for at komme langt ud og for at komme godt ned. Og det har altså givet på det et par gange nu, hvor jeg har ramt lige ud, hvor der har stået nogle stimer lige nu, og det er ikke lige hver kast, måske der er fisk, men det er tæt på. Men der er fyldt herude med fisk, og hvis I kigger ned af her til begge sider, så bliver der virkelig hævet nogle makreller op lige nu. En her foran, han har 3 på der. Og de er så store, at man kan næsten ikke løfte dem op, når der er 3 på ad gangen. 2 kan lige gå.
Så er der makrel igen. Nej, den røg af. Den røg af. Så er der fisk igen. Men det er langt ude, og nu skal jeg passe på, at linen ikke går hen over de andres. En fin makrel igen. Ej! Den fik sin frihed lige nede på stenene. Ja. Jamen, det er lidt sådan, jeg har det også. Ja. Så er der fisk igen. Så er der makrel. Sådan der. Ej. Ned mellem stenene. Stakkels makrel. Vi prøver igen. Ja, ned mellem stenene. Men så er der lavet makrel på igen nu. Sådan der. Endnu en fin makrel. Jeg røg lige i stimen her med byttefiskene. Og det er altså alle de her små nogen, som makrellerne jagter i vildskab. Dem skal vi selvfølgelig ikke have på krogen her. Vi skal have makrellen på krogen i stedet for. Men det er altså nogle små søde nogen her. Ud med dem, så vi kan få makrellen til at jagte dem. Og så er vi ellers klar til at få linen ud igen. Den her tog også mit blink. Nu har jeg skiftet lydløjet ud med et blink. For at prøve at se, om det gav noget. Og det var altså ret hurtig respons på det blink. Det går godt lige nu med at skifte over til blink. Og fordi de bliver siddende. Hvad siger du? Ja. Så lykkedes det også at få en herinde fra stranden. Det var altså også en sjov ting. Så den skal vi lige herhen. Ja, som I nok kunne se i videoen,
så blev det jo en kæmpe succes med makrelfangsterne her i Hvide Sande. Vi ramte den helt rigtige dag i dag, hvor at, der var mange makreller inde. Og så kører det jo bare. Så er det let fiskeri, hvor alle kan være med. Men tak fordi I så med i videoen i dag.